For at have garn nok, så gør jeg det, at jeg tager bare en kort garnende, sætter garnet op på min pind og vikler mit garn rundt om den pind, jeg skal slå op på. Og det gør jeg 10 gange her. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så har jeg det, der svarer til 10 masker. Så jeg går ind og lige holder på det her tråd, så jeg kan se, det var det her, jeg brugte til 10 masker. Så tæller jeg, hvis nu jeg for eksempel skal slå op til 40 masker. Så har jeg her 10, 20, 30, 40. Så laver jeg min første maske her. Og så er det vigtigt, at man tager det, man har målt op, altså den korteste ende, den holder man ind mod sig selv, når man slår op. Og så har jeg strikketråden, det lange, med mit nøgle væk fra mig selv. Og så slår jeg så almindeligt op med det, der hedder krydsopslag her. Og jeg skulle slå 40 masker op. Og så skynder jeg mig. 38, 39, 40. Så her kom det til at passe med, at jeg endte med at bare have en kort endetråd. Og så har jeg mine 40 masker her.